Når man skal lave vrangmasker, så skal vi selvfølgelig om på den anden side her af pinden. Og nu laver jeg den ligesom, fordi det her det også er det, vi lidt kalder vrangsiden. Så er det vigtigt, at jeg ikke har den her hale, at det ikke er den, jeg kommer til at strikke med. Jeg er lige fat i min anden ende her af min pind. Der er forskellige måder at lave vrangmasker på. Jeg gør sådan her. Og så kører jeg den her ned omkring og ud. Og det skal jeg vist lige vise sig en gang til. Nu er det der lige første maske, så den er sådan lige lidt sjov. Men jeg har min garn liggende over pinden. Så stikker jeg ind her foran i masken, kører omkring og trækker den igennem min maske og løfter den gamle maske over. Nu har jeg lavet to masker her. To vrangmasker over, pinden med garnet, ind igennem den gamle maske, kører omkring og ud på den anden side. Når man lærer at strikke, så skal man sørge for, at man ikke gør det for stramt. Det må næsten hellere være lidt for løst i starten, fordi man bliver så irriteret på sig selv, hvis ikke at maskerne glider pænt og ordentligt på ens pinde. Så derfor synes jeg faktisk, at du må hellere gøre det for løst end for stramt.